Denne video handler om deskriptiv statistik, specielt hvordan man kan behandle et ikke-grupperet observationssæt. Jeg har været inde i dmi.dk og fundet nogle data om antallet af solskinstimer. I tabellen her kan vi se for en række år fra 2001 til 2014, hvor mange solskinstimer der var det pågældende år i juli måned. I 2014 var der for eksempel 277 solskinstimer i juli måned i Danmark, men det dækker over store regionale forskelle. På figuren hernede kan vi se, at farvekoden her den indikerer, at Bornholm for eksempel har fået rigtig mange solskinstimer, flere end 320, og dele af Jylland har fået under 260 solskinstimer. Så tallene her i tabellen, det er altså sådan en slags landsgennemsnit. Her har jeg taget tallene fra tabellen ud, og de står også i rækkefølge nu. Jeg kan beregne det gennemsnitlige antal solskinstimer i juli måned i Danmark i perioden 2001-14, og det kan jeg jo gøre ved at lægge alle tallene sammen og dividere med antallet af dem. Og når man gør det, så finder man, at der i gennemsnit var 235 solskinstimer i juli måned i Danmark i perioden 2001-14. Nu vil jeg finde kvartilerne i mit observationssæt. Kvartil betyder fjerdedel, så jeg vil altså inddele observationssættet i fjerdedele. Først er det vigtigt, at alle observationerne står i rækkefølge, altså fra mindst til størst. Og så starter jeg med at finde midten af mit observationssæt. Der er 14 observationer, så midten falder mellem nummer 7 og nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Så her har jeg midten. Og når midten af observationssættet falder imellem to værdier, så tager jeg gennemsnittet af de to. Så 224 plus 239 divideret med 2, det giver 231,5, og medianen er altså 231,5. Når så jeg skal finde nedre kvartil, så kigger jeg på alle de observationer, som ligger til venstre for medianen, og finder midten af dem. Der er 7 observationer, og midten af 7 observationer, det må være nummer 4. Her har vi den. Så det er altså nedre kvartil, den er 190. Og jeg gør det på samme måde, når jeg skal finde øvre kvartil, så kigger jeg på alle de observationer, der ligger til højre for medianen. Dem er der også 7 af, og finder midten af dem, og det er så min øvre kvartil. Og så kan jeg lige notere mig, at mindste værdien er 171, og største værdien er 321. Dem tager vi også lige med. Så har vi kvartilsættet og mindste og største værdien, og så er vi klar til at tegne boksplottet. Og her er boksplottet tegnet, og vi har markeret mindste værdien og nedre kvartil, medianen, øvre kvartil og største værdien. I det næste eksempel kigger vi på antallet af solskinstimer i en anden periode, nemlig fra 1920 til 1950. Det er stadigvæk antallet af solskinstimer i juli måned i Danmark, bare i en anden periode. Så her har jeg altså i alt 31 tal for antallet af solskinstimer i juli måned. Først kan jeg jo sætte dem i rækkefølge fra den mindste værdi til den største værdi. Fordi så kan jeg aflæse kvartilerne. Jeg starter med medianen. Der er 31 observationer, så den midterste observation det må være nummer 16. Den har vi her. Det er 215, så medianen er altså 215. Så kigger jeg på alle de observationer, der ligger til venstre for 215, det er dem her. Og så finder jeg midten af dem. Der ligger 15 observationer, og midten af 15 observationer, det er observation nummer 8. Så det er den her 198. Og på samme måde med
øvre kvartil, der kigger jeg på alle de observationer, som ligger til højre for medianen. Der ligger også 15, og midtpunktet har vi her. Så har jeg mine kvartiler, jeg har mindste og største værdien, og så kan jeg tegne boksplottet. Jeg har tegnet de to boksplot i samme figur, så man bedre kan sammenligne dem. Og vi kan jo se, at mindste værdien for perioden 2001-14 er større end mindste værdien for perioden 1920-50, og det samme gælder for største værdierne og for medianen. Så niveauet for perioden 2001-14 ligger noget højere end for den tidligere periode. Og det siger jo noget om, at det ser ud som om, at der er flere solskinstimer i årene her efter 2001, end der var i perioden 1920-50. Så kan vi se, hvis vi øvrigt skal sammenligne lidt, at variationsbredden, det vil sige afstanden fra minimum til maksimum, er nogenlunde den samme i de to observationssæt, hvorimod kvartilbredden, som er afstanden fra nedre kvartil til øvre kvartil, den er noget større her i årene 2001-14 end tidligere. Og det siger noget om, at observationerne ligger mere spredt. Den midterste halvdel af observationerne her ligger mere spredt end hernede. Det sidste eksempel på et ikke grupperet observationssæt, det har jeg fundet her på hjemmesiden FDM Benzinpriser. Det er en hjemmeside, hvor brugerne kan indberette benzinpriser på forskellige tanke. Og jeg har lavet et opslag for Københavnsområdet, og der lå de her indberetninger. Her har jeg fundet de 25 nyeste indberetninger om benzinpriser frem fra Københavnsområdet, og så har jeg stillet dem i rækkefølge, sådan at den mindste pris er øverst, og den største pris er nederst. Og nu vil jeg så starte med at finde kvartilsættet her. Først skal jeg finde medianen, det vil sige den midterste observation, og da der er 25 observationer, så er den midterste observation nummer 13. Det er den, der er her. Så jeg kan altså se, at min median, den må være 11 kroner. Så når jeg skal finde nedre kvartil, så kigger jeg på alle de observationer, der her ligger over medianen. Det er altså dem, der ligger her. Og så skal jeg finde den midterste af dem. Her ligger der 12 observationer, og den midterste må jo så ligge imellem observation nummer 6 og nummer 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så her har vi altså midten af observationerne, og den falder jo imellem to værdier. Så derfor så skal jeg beregne gennemsnittet af de to værdier. Og gør jeg det, så finder jeg, at nedre kvartil, den er 10,61 kroner. Og tilsvarende for øvre kvartil, der skal jeg så finde midten af de nederste observationer her. Og de nederste observationer, dem er der 12 af, og midten falder så igen midt imellem nummer 6 og 7. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Så det må være her. Men denne gang, så kan vi se, at de to tal er jo ens, så derfor behøver jeg ikke at regne så meget, men jeg kan se, at øvre kvartil er 11 kroner og 30 øre. Og endelig så kan jeg også se største værdien og mindste værdien. Og så har jeg de oplysninger, der skal til for at tegne boksplottet. Og her er boksplottet så tegnet. Læg mærke til, at aksen er en prisakse, det er jo benzinpriser, vi kigger på, så det er prisen, vi har her hen ad aksen.